december aften. Danmark. Lorteland! Det er i hvert fald et forhold, som man ikke rigtig kender fra andre lande end Danmark. Danmark, det er et eventyrland. Danmark er en brugsforening. I Holland, Nordvest-Tyskland og i Danmark har overskivet sig. De hedder os i 19 meter børn ud, for to bølgelængder i 31 meter børn ud, 41 meter børn ud og for 15 meter børn ud. Sammenbrud ud i Nord-Tyskland er som sted. Englænderne rapporterer os til den danske grænse. Sidst og sidste år er altså alt for hårdt forbi. Fredag den 4. maj 1945. Befrielsesaften. Det lyseste øjeblik i vort århundrede. For nylig fandt jeg det her i en gammel kuffert. På loftet et såkaldt frihedskæmperarmbind. Det stammer fra de døgn. Jeg var gymnasiedreng og havde i nogle måneder været sat på det mest ydmyge og kedsommelige job i modstandsbevægelsen ved håndsvinget til en duplikator, der rullede det illegale blad den 11. time. Men nu var den 11. time blevet til den 12. og bare en halv time efter Johannes G. Sørensens frihedsbudskab i radioen fra London, var jeg siglet til Rådhuspladsen i København med en stak af vores befrielsesnummer. Det var på to sider, en forside og en bagside, og garanteret den første avis, der udkom i Danmark efter tyskernes kapitulation. Danmark er der frit, brølede jeg. Nyheden var unægteligt sivet ud, men det illegale bladbud blev krammet af damer i alle aldre og størrelser, og jeg husker en arbejder i kasket og med træsko på, der stak mig sådan en 5-kroneseddel her ind i lommen. Aldrig før og aldrig siden har så mange danske været så glade samtidig. Hvad skete der så bagefter? Tja, udlændinge vil sikkert spørge, er der overhovedet sket noget i vores lille beskyttede demokratiske drivhus mod nord? Vi har aldrig været i brændpunktet med heroiske hændelser som polakkerne eller israelerne, vietnameserne eller kubanerne. Men når forskere om et par hundrede år skal analysere efterkrigsgenerationen, den fra 1945 til 1975, så tror jeg, at de vil komme til det resultat. Det blev den mest omvæltende periode i hele vores historie. Vi kan bare tage landbruget. I 1945 var der en halv million landbrugere i Danmark, og de havde til deres rådighed en halv million heste og næsten ingen traktorer. En generation senere er der bare 120.000 landmænd tilbage med sølle 30.000 heste, men 150.000 traktorer. Hvor blev så alle de mennesker af? Jo, i 1945 var der 100.000 offentligt ansatte i Danmark, en generation senere mere end 600.000. I befrielsesåret var der mange bedsteborgere, som var meget vrede over, at stat og kommune stjal 14 øre af hver tjent krone.
en generation senere var vi vist oppe over 40 øre. Og det fik vi råd til rigeligt endda. For mens inflationen accelererede hurtigere end de nymodens jetfly, ja, så voksede lønningerne mere end dobbelt så hurtigt. Det vil sige, at vi blev mere end dobbelt så rige på en generation, vel at mærke, når man måler i jordiske goder, og det er aldrig sket tidligere. Der blev røget 5 gange så mange cigaretter, der blev drukket 5 gange så mange pilsnere, og der blev fyret 5 gange så meget energi af. Tænk engang, energiforbruget femdoblet på en generation. Alting steg faktisk. Bogsalget, portoen, levetiden, antallet af udearbejdende kvinder og skilsmisser og antallet af partier i Folketinget og luftpassagerer og hospitalsenge og ikke mindst valutagælden. Det eneste, der faktisk sank, det var fødselstallet og så arbejdstiden. Det er denne historie, historien om generationen, der jublede i starten, vi nu skal berette i 10 kapitler. Historien om et lille, sovløst og snusfornuftigt folks forvandling fra lusligt bondeland til industrialiseret overflodssamfund. Vi vil prøve at bringe fortiden til live i levende billeder, toner og stemmer. Vi kører kronologisk frem, men standser undervejs ved nogle karakteristiske temaer. Ikke den fulde sandhed, ikke hele historien, men en krønike om hverdagen og virkeligheden i går og i forgårs. Her i 80'erne er der vist bare 2 millioner af os 5 millioner danskere, der er gamle nok til at have nogen klar erindring om, hvad der skete i vinteren 1944-45, dengang Hitlers okkupation af Danmark havde varet i næsten 5 år. Der var ikke meget at råbe hurra for. Og dog. Og nu kommer Leo Mathisen og spiller for dem. Aha! Leo the Lion Mathisen. Sådan en indspilling kunne faktisk optages i Danmark, mens Montgomery, Eisenhower og Zhukovs arméer knuste Nazi-Tyskland. For kunsten trivedes på trods, men under censur. Det var forbudt at synge på engelsk. Hør blot. Fem års stilstand og vandrygt kunne mærkes. Grundtvigs og Staunings hyggelige folkestyre var ved at gå op i fugerne. Man hutlede sig igennem og lyttede mellem læ og græde til Liva Vel i Poul Henningsens folkevise. Sæt fantasien i sving og spring det nærmeste over. Verden går altid i ring. Hvis bliver den bedre og sjovere. Glæd dig så langt det gik godt. Se ikke sort på al fremtid. Ufred og splid har kun sin tid. Syng ligesom jeg ganske småt. Jeg kunne lige noget for 1, 2, 3 i forventning om glæder og tider som kommer. For det er nu min RB. Se, og en gang skal vi nyde den fredfyldte sommer. Høre Øresunds bøger brus mellem bilernes sus. Ærligt talt, man kunne lige nu så 1, 2, 3, når man tænker på det. Man tog en dag ad gangen. Foreløbig var vi sluppet mere nådigt end så mange andre besatte lande. Ingen sultede.
Men selv erstatningskaffe var rationeret. Aus der Erde Grund gibt mich wie im Traume dein verliebter Mund. Wenn sich die späten Nebel drehen, werd ich bei der Laterne stehen, wie einst Lili Marie. Og efterhånden var der rigeligt af de grønne, den altid nærværende fjende. 200.000 tyske soldater var i gang med at tage for sig af såvel statskassen og spisekammeret som de villigste damer. Køkulturen blev udviklet. Der var køer for alt, brød og brænde, vat og vaccinationer. Der var også vaccine for den epidemiske længsel efter de gode gamle dage. For eksempel Landevejskrogen, en landlig svensk folkekomedie. Den gik i samme biograf 154 uger i træk, og det var ikke kun et udtryk for kvalitet. Besættelsesmagten krævede, at en vis procent spillefilm skulle være tyske. Og sådan kunne man i det uendelige udsætte mødet med germansk filmkultur ved at lade den skånske sanger Edvard Persson fremmane gammellivet fra mellemkrigsårene. Ved jeg tykker, at verden er som en enda stor landsvæg, når jeg sitter og ser livet passere forbi. Jeg har boet vid en landsvæg i hele mit liv, og set mennesker komme og gå. Jeg har set skjørderne gro på min torma i ro, medan stormarna byggde sitt bo. Jeg har set vårarna gry, jeg har hørt stormarna gny, jeg har set viljesen streck under kvällande sky. Jeg har bott vid en landsväg i hela mitt liv, og sætte mennesker komme og gå. Det er minnenes kveld, det er frid i et kjell, bortåt vägen du minns deres navn. Dagligdagen var mindre idyllisk. Alt kunne stoppes, og alt skulle brændes. Nøden fik os til at genopdage energien i den danske muld. Tørremoser ved guldgruber. Knapheden omfattede dog ikke gode råd. I de fleste lejligheder går cirka halvdelen af varmen til spilde, fordi der mangler forsatsvinduer, og fordi døre og vinduer er utætte. Tænk, hvad det betyder for dem. Halvdelen af deres brændsel ud af vinduet. Og for hele landet bliver det med de nuværende priser 120 millioner kroner om året. Det har vi slet ikke råd til. Derfor må der sættes forsatsvinduer i. Døre og vinduer må tættes. Tal med en fagmand om det, og husk, de kan få tilskud og lån til sådanne arbejder. Gasgeneratorerne. Det er dannet en helt ny dansk industri, som er vokset op som følge af tidens vanskeligheder. En vis mængde lastvognskørsel må holdes i gang. Og udvejen har man så fundet gennem gasgeneratorerne. Der er jo ikke meget mere benzin tilbage, men kører skalter. Og hele samfærdselen kan nu engang ikke foregå med hestevogn. Jeg lyttede til ølhunden sukken.
sidste øl op og har drukket den. Hvad med kaffe? Hvad med kaffe? Hvad med kaffe? Nej, hør nu. Hvad med kaffe? Overalt i landet kan de købe en lille gul pose. Det er Farmaceuts kaffearoma. Sæt den til en pakke almindelig kaffeerstatning, så opnår de, at drikken den får fylde og den får aroma, som om det var rigtig kaffe. Køb Farmaceuts kaffearoma, et lille pulver til 22 øre, så skal jeg lukke for, så vil de ikke savne kaffen. I alle tre kaffe, tænk smagen af kaffe. Som ingen nu kan skaffe, se det får vi så let. Jo, det krævede kendte kære stemmer, som de tre fra radioen og farmaceuten Svend Holm, at få det ægte løbesod til at glide ned. Tak farmaceut, nu vil vi gå hjem og prøve det på Madame Blå. Endnu mere tragikomisk var situationen på tobaksfronten. Storm P. havde nu mest sans for det komiske. Har de tid til at stå her og vente? Spørger den bagerste herre i køen. Ok ja, det er mig, der har forretningen. Som Ludvig Brandstrup sang. Tobakken blev dyrere end kaviar. Vi røg ind til 12 på den samme cigar. Og asken blev samlet og derpå gemt hen. Og siden så brugt til cigarer igen. Men Storm P. var ikke ene om genbrugsfiduserne. Næh, hov, lille brud. Er det mig, du mener? Ja, hvor kan de mene det? Mene hvad? Og kaste alle de dejlige sager væk. Åh, må jeg ikke. Ja, hvad ville det sige, hvis jeg kastede denne her i skarnkassen? Er det ikke rigtig klogt? Jamen, det er jo det samme, de gør hver eneste dag. Ja, men det er vel den sødeste grød, jeg ikke gør. Jo, netop. Det er det samme, de gør hver gang, de kaster deres skraldespand ud i skarnkassen. Så kun rotterne og lossepladsen får fornøjelse af det. Det er jo samfundsværdier, de kaster bort. Samfundsværdier, det er jo ikke andet end kartoffelskræller og gammel dragelse. Næh, det er de vist ikke ret i. Jeg tænkte, at det ikke nok. Alt sammen ting, som vi kan bruge igen, som vi slet ikke har råd til at undvære. Jeg skal sige dem, når deres bil, og fru Jensens på tredje, og fru Hansens på fjerde, og fru Larsens på femte, når hele kvarterets, hele byens og hele landets, når alt det spil samles, så bliver det til værdier. Det er Landsforeningen til Arbejdsløshedens Bekæmpelse, der har organiseret dette arbejde over hele landet. Alene i København er 50-100 spildsamlere. De får en ugeløn ud af det, og det er bedre end understøttelse og social hjælp. Gademiljøet var livligere end før, og mere lovløst. Smugkroger og sortbørshejer levede højt på, at værnemagten havde suspenderet og fængslet det danske politi. Nu var private og kommunale vagtværn ene om at bekæmpe uordenen. De allierede var ved at få herredømmet i rummet over Danmark. Oftere og oftere lød krigens jamrende kendingsmelodi. Nok slap vi for den anden verdenskrigs store luftslag, men angsten var svær at blive kvit. Som Storm P.'s lille mand sagde til sin kone i beskyttelsesrummet. Vi mennesker er der nogle underlige væsener. Vi må gemme os under jorden, fordi vi har opfundet flyvemaskinen. En helt berettiget gru vagte synet af Shell-huset i København, Gestapos hovedkvarter. Den 21. marts 1945
var det målet for et af Royal Air Force mest raffinerede angreb. Som sikkerhed havde tyskerne anbragt danske gidsler på øverste etage, men englænderne kastede bomberne skråt ind i anden sals højde. De fleste frihedskæmpere slap med livet i behold. Men ulykkeligvis styrtede en bombejager ned og ramte den franske skole på Frederiksberg. Uden for skolen udspillede jeg frygtelige scener, i det møder, der både i nærheden og i blikken styrkede hen til skolen, når de nu søgte efter deres store eller lille pige. Ambulance efter ambulance bragte de sårede børn til hospitalet. Mange af dem skreg frygteligt og råbte på deres møder. I nærheden af skolen kunne man en lille og se små piger i deres skoleuniform, gå omkring med hinanden i hånden, og uden at ane, hvad de skulle foretage sig. Mange møder måtte med magt holde tilbage, da de absolut ville ind i den brændende bygning. Et lille folk i spændetrøje og udsat for en krydsild af opråb, trusler, ordre, påbud og henstillinger fra de tre kræfter, der delte herredømmet over Danmark. Den åbenlyse myndighed var Adolf Hitlers rigsbefuldmægtigede dr. Werner Best. Med en talstærk, men forslået værnemagt bag sig, førte han et stadig mere brutalt og nervøst regimente. Under Gestapo-chefen Günther Panke var retsløsheden ved at kulminere i grov kriminalitet. Nedskydninger uden dom, som her på henrettelsespladsen i Ryvangen, dødslisten blev længere og længere. Jeg fik forleden et brev fra en mor, som havde mistet sin eneste søn. Han var skudt af tyskerne. Hun skrev: "Hvis et folk skal kunne leve, må nogen kunne dø. Sådan føler vi det, sådan tænker vi, og efter dette er vi parate til at handle." Et citat af stemmen fra BBC, Christmas Møller, formanden for det danske råd i London. Hans eneste søn faldt i allieret tjeneste. Med regeringen Scavenius afsked i 1943 var demokratiet indstillet. Den daglige dont for at forhindre den totale nedbrydning var overladt tjenestemændene, klogt anført af departementscheferne. Skikkelser som H.H. Koch fra Socialministeriet og Niels Svenningsen fra Udenrigsministeriet viste i disse betrængte uger et fornemt eksempel på mådehold. Bogstaveligt talt under denne tvedelte administration opererede Danmarks Frihedsråd hjertet i den aktive modstandskamp. Først blev disse ledende frihedskæmpere betragtet som dumdristige Robin Hooder. Men med tyskernes tryk voksede respekten, skønt ingen kendte navnene på rådsmedlemmer som læreren Frode Jacobsen eller lægen Mogens Fogh. Frihedsbevægelsen kommunikerede med befolkningen gennem den enestående velorganiserede illegale presse. Fra 240 redaktioner udsendtes 26 millioner blade. Det samlede oplag var i krigens sidste måneder oppe på 70.000 eksemplarer om dagen. Den underjordiske hær var delt i to. Dels 40.000 frivillige, fordelt i små bevæbnede ventegrupper. De skulle sættes ind, hvis de grønne nægtede at kapitulere. Og dels 4-5.000 aktive, professionelle partisaner, der stadig frækkere dementerede udlandets opfattelse af Danmark som en kanariefugl i Hitlers bur. Deres stærkeste indsats havde i et par år været sabotage mod danske virksomheder i tysk tjeneste. Men togskinner var målet for det meste af modstandsbevægelsens sprængstof.
Det forsinkede fødevaretransport sydover og troppetransport nordover. Ja, færre og færre kom ud og se med DSB. I april gennemførtes 50 jernbanesabotager per nat. Besættelsesmagten og dens danske hjælpere fulgte til det sidste tand for tand-princippet. Sabotager blev gengældt med sjalbotager, stikkermord med clearingmord. Over hele landet røg det fra krigens kratere. Mens vi spekulerede på, om verdenskrigen skulle slutte i Ragnarok eller Paradis, var der mange om at holde modet oppe. Her er Inge-Lise Rune og Kai Evans Orkester. Ved du, hvor dejlig en drøm jeg har drømt? Du kyssede mig ømt, men pludselig, netop som jeg hvilede hos dig, kyssede du mig, og så vågnede jeg. I en verden af slukkede gaskomfurer, udgangsforbud, opstaldede biler, hullede cykeldækker, kræstende maksimaltøj, havde vi en umistelig kvalitet. Det folkelige sammenhold. Og så drømmen om fred. Sådan at fanger og flygtninge kunne komme hjem. Drømmen om dig er jo... I Skåne ventede den danske brigade 6.000 toptrimmede mænd. For dem var turen over Øresund en kollektiv dagdrøm. Adler drager, frister og vinder, glæder og sover, dyder og synder. Norgerne flyr, taber vi nogen, vi er alle i samme båd. De fleste, ja, men ikke alle, var i samme båd. Befolkningen kunne opdeles i tre grupper. I den ene ende cirka 1% medlemmer af modstandsbevægelsen. I den anden cirka 1% nazister, medløbere og værnemagere, landsvigerne. I midten så 98% ret neutrale danskere, der dog godt ville have de vestengrønne fejet ud af landet. Strategien hed passiv modstand, og det farligste våben blev humoren, her demonstreret af den unge Bo Bøjesen. De tyske gæster var jo også en slags mennesker, og de led under et helt folks åbenlyse foragt, den kolde skulder, som en af den illegale presses mest stålsatte satirikere, øjenlægen Gustav Østerberg, her har forevigt. Den 9. april 1945, den 6. 9. april. Frihedsrådets henstilling om 2 minutters stilhed blev fulgt af folket. Rådhuspladsen i København kl. 12. Hvordan kan et sådan sammenhold brydes? Gennem den stivnede folkemasse kører en vogn med hippoer, Gestapos danske håndlangere. Bilen standser. En serie provokerende skud. Duer og mennesker flakser i sikkerhed. Gestapos sidste tid som overmennesker blev et orgie af overfald, nedskydninger, gaderazziaer og vilkårlige arrestationer. I Frøslev i Sønderjylland, tyskernes største fangelejr på dansk grund, var næsten 7.000 indespærrede med og uden dom. Foran de allieredes hære blev en 250.000 flygtninge af broget europæisk herkomst gennet op i Hitlers sidste protektorat, Danmark. Sult og sygdom alle vegne.
i barakker, skoler og sportshaller, måtte der i hast skaffes plads til de udstødte. Og ligevognen kørte i døgndrift. Synet af disse hvide busser og duften af benzinos blev det skønneste forårstegn i 5 år. Under den svenske grev Folke Bernadottes ledelse lykkedes det i krigens sidste måned Røde Kors at få udfriet de fleste af de overlevende norske og danske fanger fra tyske koncentrationslejre. Velkommen hjem. I lytter til BBC's eftermiddagsudsendelse til Danmark. Da den tyske radio i aften skal have nyheden om Hitlers død, og Dönitz fremsatte sin proklamation til det tyske folk som Hitlers efterfølger, blev ingen af Hitlers nærmeste medarbejdere omtalt. Nyheden om Hitlers død blev givet med hele den sædvanlige nazistiske iscenesættelse med Wagner-musik og dumpe trommevirvler. Nu kunne det ikke vare længe, det skelsættende dødsbudskab den 1. maj. Dette særlige syn af hagekorset på hal. Es geht alles for Rüber. I Helsingborg gjorde den danske brigade klar til landgang. Ventetiden var ulidelig. Men i Horsens tog man ved en fejltagelse forskud på sejrsmeldingen fra Frihedsrådet. Jo, det her er Horsens den 1. maj 1945. En klog kommandant lod sine tyskere blive inden døre, og sådan blev byen befriet 2 gange. Fjerde maj. Tivoli åbnede planmæssigt sin sæson nummer 103 uden rejer og med håndkraftdrevne ballongynger. Her er London, BBC sender til Danmark. Klokken 20.30 sad alle med hovederne inde i højtalerne for at opfange budskaberne gennem støjsenderne. Mest rygter, ingen afgørende nyheder. Så pludselig en pause. En kollega var stormet ind i studiet og havde givet Johannes G. Sørensen et skub i ryggen. Tyskerne har kapituleret. Sig det for fanden! I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og i Danmark har overgivet sig. Klokken var 20.36. Montgomery har i dette øjeblik meddelt, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og Danmark har overgivet sig. Vi var befriet. Befriet per radio. Og folkehavet rejste sig i en vældig glædesbølge, der skyllede besættelsen bort. Nu dukkede modstandsfolkene op af undergrunden for at modtage tegnet på tapperhed, frihedskæmperarmbindet. Og våben og hjelme, for de kapitulerede kunne jo lave knuder. Jagten på landsvigerne var gået ind. Vi var sluppet med skindet på næsen, og dog med noget af æren i behold. Den nat brød alt sammen. Værnemagten, afholdsbevægelsen, telefonsystemet og fødeklinikkerne. Befrielseschokket udløste kollektive veer. De hyppigste navne til disse 4. maj-børn var Frede for drengene og Lykke for pigerne. I en bevægende, spontan fælles reaktion satte familien Danmark levende lys i vinduerne.
Mørkelægningsgardinerne var flået ned. Nu hentede man stearinstumper fra elmåleren og fra beskyttelsesrummene og signalerede, at mørketiden var over. Næste morgen stod det klart, at gildet først lige var begyndt. Vi følger frihedsgryet med svenske øjne på Øresund. Det er lørdagen den 5. maj 1945, vid pass klokken 3.45 på morgenen. Den danske kustkutten Nordstjernan stevar ut från Malmöhamn. Otaliga gånger har den gjort det under 5 ofredsår, men aldrig har dess passagerare vågat hålla sig ovan däck som journalisterna här. Journalister från Sverige, England, Amerika och Ryssland. Och så tar Danmark emot oss, det vänliga Danmark. Vi åker in i ett jubland i Köpenhamn. Morgenmænd som mælkekuske og bladbude vidste, at den officielle fredstime var inde. Der er sure på igen. Vi råbte hurra, og der blev skudt 3 skud af. Vi er alle vildt glade. Vi er jublende glade. Det er dejligt at være en fri mand igen. Aldrig har en hel befolkning set så positivt på politiet, som da korpset genindtog Amalienborg Slotsplads. Og klokken 8 gik kongeflaget til tops over residenspalæet, mens kirkeklokkerne bimlede freden ind. Altid plads til en til, når glorien skulle pudses. Frihedskæmper armbind kunne allerede købes på den sorte børs. Brigadens stridsmænd gjorde landgang i Helsingør og trampede mod hovedstaden, klar til kamp. Her kommer ingen mand forbi, forbi, pardon, det er noget.